Det har været helt fantastisk. Hvis jeg fokuserer på det, som ikke har med det sportslige at gøre, jamen så har det været en udsøgt fornøjelse. Altså det er en klub, der har taget imod mig med åbne arme, lige fra dem af gutterne nede i omklædningsrummet til op på kontoret, til de frivillige og møder, både til, i hverdagen og til kamp. Det har virkelig, virkelig været fedt at opleve den her klub, som vi jo alle sammen fik et eller andet forhold til i løbet af de sidste 10 år. Få oplevet den klub indenfra og opleve den specielle sjæl og specielle sådan optimisme og glæde, der er i den her klub, det har virkelig været en fed oplevelse. Og så har det på en eller anden måde været lidt ligesom at starte til fodbold igen, sådan i en dejlig lille forening. Fordi jeg har også oplevet, hvor stor en klub Silkeborg egentlig er, selvom jeg altid har tænkt på Silkeborg som min lille hyggelige klub, så har jeg jo oplevet nu, at det rent faktisk er en pæn stor klub, fordi der er noget færre mennesker at skulle forholde sig til her i Hobro, og det synes jeg også er rigtig fedt, det kan noget, fordi dem, der så er her, de vil virkelig byen og klubben det allerbedste, og det er mega fedt at opleve. Altså Silkeborg er selvfølgelig stadigvæk gemt et rigtig godt sted inde i mit hjerte, men jeg har uden tvivl fået en hjerteklub nummer to. Altså det er der ingen tvivl om, fordi jeg har ikke lagt skjul på, at det var super svært for mig at skulle rive kontrakten over med SIF. Det er klart. Så at stå her nu og være så glad for, at det skete, det er jeg lykkelig for. Det kan jeg jo takke mange af dem, der sidder her, og selvfølgelig også mange af dem, som var her, da jeg kom, og som ikke er her nu. Peter Sørensen og Jens Hamm og Michael Kryger og flere. Altså, det har været suverænt, den måde, jeg er blevet taget imod på, og har følt mig hjemme fra dag et. Og så jeg har, når min karriere på et tidspunkt slutter, jamen, så har jeg helt klart to danske klubber, som står mit hjerte meget, meget nært.